God formiddag og velkommen til webinaret om SEO og mere specifikt, hvad du kan gøre for at øge trafikken til din hjemmeside med søgemaskineoptimering og derigennem øge dit salg. Jeg vil lige kort præsentere dagens værter. Jeg selv hedder Line, og jeg er medansvarlig for markedsføring af Mononet, og jeg vil agere tovholder for webinarets forløb og alle jeres spørgsmål. Og ved siden af mig her, der sidder webinarets hovedtaler. Hun hedder Jillian, og hun er Monos SEO-ekspert. Jillian er fra USA, og hun er uddannet i international markedsføring. Og vi i Mono har været så heldige at have hende som vores online manager her de seneste par år, så hun kan svare på alle jeres spørgsmål vedrørende SEO, markedsføring og Mono-værktøjet generelt. Jeg vil lige kort gøre opmærksom på, at præsentationen fra Jillian i dag vil vare cirka 30 minutter. Og derefter så vil vi besvare jeres spørgsmål om SEO i cirka et kvarters tid. I har mulighed for at sende jeres spørgsmål ind til os undervejs i webinaret via det chatprogram, som I kan finde i jeres control panel nede under questions. I har også mulighed for at stille spørgsmål til os via Twitter på #MonoNetWebinar, hvis der er nogen af jer, der foretrækker det. Og så skal jeg lige bede jer om at huske på, at hvis I har et meget specifikt spørgsmål til jeres hjemmeside eller nogle tekniske spørgsmål, så beder vi om at skrive ind til vores support team i stedet for de spørgsmål, som vi besvarer her i dag, skal jo gerne være relevante for alle deltagere. Og så vil jeg give ordet videre til Jillian, som vil præsentere dagens program. Ja, hej. Tak for introduktionen, Line. Jeg glæder mig at fortælle jer lidt om SEO i dag. Niveauet i dag bliver forhåbentlig lavet til alle, men det er klart, at vi starter med de grundlæggende ting i SEO. Men vi giver nogle tips hen ad vejen, så dem her, som er med i dag, som har erfaring med SEO, får du også en chance for at lære noget nyt, forhåbentlig også. Jeg starter lige med en kort introduktion af SEO, og så forklarer jeg de to kategorier inden for SEO, det vil så sige on-page SEO og off-page SEO. Og så går jeg lidt i dybden med on-page SEO, og hvordan du kan komme i gang med monoværktøjet til at lave dit SEO. Og så vil jeg lige nævne noget, der hedder globale data, og hvad det betyder for SEO. Og så til sidst vil jeg lige liste noget ting, du kan gøre for at komme i gang med off-page SEO. Men det er klart, at vores primære fokus bliver på on-page SEO i dag. Og så til sidst så skal jeg selvfølgelig give nogle gode ressourcer, I kan læse videre med efterfølgende. Yes. Det fleste af jer har nok et eller andet form for forståelse af SEO, ellers vil I ikke være med i dag. Men det står for søgemaskineoptimering. Og så kort sagt handler SEO om at få flere ind til at finde din hjemmeside eller dit firma i deres søgning på nettet. Og det er klart, mere trafik skaber mere salg. Men det virkelig handler om at få dit site ind i søgeresultater, som du kan se i grafikken her til højre. Få dit site placeret højere og højere op. Og der er mange ting, man kan gøre, men det er værd at sige, at dit SEO kan aldrig blive perfekt som sådan. Grunden til er, at Google ændrer deres søgealgoritmer rigtig ofte. Det holder meget tæt på kroppen, så det er meget hemmeligt med det her søgealgoritme. Og det fortæller ikke alt om de ting, som påvirker SEO og i hvilken grad. Så man skal ikke stresse alt for meget over SEO, fordi det bliver aldrig perfekt som sådan. Men der er mange ting, man kan gøre. Du skal også passe på noget, der hedder Black Hat SEO. Du har måske ikke hørt om det angreb før, men det er sådan en dårlig måde at lave SEO på. Det er primært spam. Så hvis du bliver ringet op af nogen og siger, hør nu her, jeg kan garantere for, at du kommer på første placering i Google, der burde alarmklokken ringe, fordi det kan man ikke love. Det er ikke noget, man kan gøre ved det. Og hvis man bruger Black Hat SEO til at få en masse links ind på din site, så lige så snart Google opdager det, så bliver sitet straffet. Det vil du selvfølgelig gerne undgå. Så hvor starter man hen? Jamen, du starter med de grundlæggende SEO, og det er netop der, vi skal starte. Men jeg vil også lige forklare, hvad det er, de her on-page og off-page SEO går ud på. De er to former for kategorier under SEO, og jeg beklager lidt de engelske begreber her, men det er vist en del af dem inden for SEO. Men jeg forklarer lige, hvad det betyder. On-page SEO, det er ting, du kan selv gøre på din hjemmeside for at prøve at påvirke din SEO.
Men det handler primært om kvaliteten af dit indhold. Dit indhold skal være spændende. Det skal helst ikke være noget, man forsvinder fra med det samme, når man kommer ind på din hjemmeside. Og så skal det også gerne være frisk, noget du er opdateret rigtig ofte. Og ja, sammen med det skal du bruge dine keywords inden for indholdet i forskellige steder hen, og det jeg går ind på lige om lidt, i hvorhen de her keywords skal stå. Teknisk SEO, det er den del af on-page SEO, der er der noget, man burde kunne gøre noget ved. Og den gode med Mono er, at den tekniske del af SEO er noget, vi sådan klarer for jer allerede i værktøjet. Vores værktøj laver sites allerede i HTML5, i responsive design. Det genererer automatisk sitemaps, så det er ikke noget, du skal virkelig tage hensyn til der. Og det er noget, vi opdaterer konstant, så at I altid kan have den nyeste inden for SEO-teknologi. Off-page SEO er alle de eksterne influencer, som påvirker din hjemmesides SEO. Den er lidt mere kompleks del af SEO, og dog måske den vigtigste. Men din on-page SEO er stadig meget vigtigt, og man kan ikke rigtig komme i gang med off-page SEO, inden man har on-page SEO på plads. Så det er der, vi starter i dag. Men jeg har en lille grafik til højre her. Jeg vil gerne dele med jer. Det er en rigtig god visuel måde at kigge på forskellene on-page og off-page SEO, og I får linket sammen med optagelsen af webinar bagefter, så kan I kigge videre på det. Det er klart, de grønne er de gode ting, og de røde er de dårlige ting, men det er noget, du kan læse videre på bagefter. Ups. Ja. Så hvad er lige den første ting, du skal gøre for at optimere din side? Jamen, du skal definere dine keywords. Keywords eller søgeord er de nøgleord, som forklarer, hvad det er, du laver og du sælger. En keyword kan sagtens være 3 ord, så hvis man tager et eksempel, som vi bruger hele præsentationen igennem for en blomsterhandlersite, dit keyword kan være blomster, men det kan også være blomsterhandler København. Så med det sagt skal man nemlig tænke både bredt og så også lokalt og unikke, for at få hele spektrum af dine keywords med. Man kan bruge noget gratis online værktøj for at finde noget keywords, hvis man ikke kan ikke finde ud af dem selv. Google har en fantastisk gratis værktøj til at bruge. Det er det, jeg viser her til højre, og linket igen får du bagefter, hvor du taster ind noget keywords, du synes er måske en god idé, og så kommer det med nogle eksempler på andre keywords, som er noget linje, og så kan man også sige, hvor mange søger for de her enkelte keywords om måneden. Så det er godt, hvis du tænker, når mit keyword, det skal bare være det her, og så kan du se, at det er ikke nogen, som søger efter det alligevel. Så kan det være lige meget. Men det er noget, jeg anbefaler. Du kan også kigge på dine konkurrenters hjemmesider. Hvis du synes, det er nogen, som har styr på det, så kan du kigge på de keywords, de bruger. Og så til sidst vil jeg sige, at du skal virkelig lytte til dine kunders behov, og hvilken ord de bruger at omtale dig. Fordi noget gang er det lidt forskelligt, hvordan vi går rundt og snakker om de ting, vi siger eller laver, i forhold til hvad vores kunder går rundt og siger, at vi laver. Og så som udgangspunktet, jeg tænker, at det er en god idé at starte med, lad os sige, 5-10 keywords. Det handler lidt om, hvor mange sider du har. Der du kan pleje højst optimeret en side for 2-3 keywords ad gangen. Men for at bare komme i gang, jeg synes 5-10 for en lille virksomheds hjemmeside er nok. Når du har det på plads, så skal vi komme i gang med dit on-page SEO. Hvad inkluderer det? Det er dit sidetitel, din sidesbeskrivelse, meta-tags, keywords, det snakker jeg lige om lidt senere, URL, altså sideadressen, overskrifter, tekstindhold og alt-tags til dine billeder. Og til højre her kan jeg bare sådan en visuel visning af, hvor de her forskellige ting ligger hen i en side. Men hvis vi starter med sidetitel, sidetitlen er en overskrift, som fremkommer i søgeresultaterne i browserfinder, når man er inde på siden. Der er også den blå overskrift i Googles
søgeresultaterne, hvis man ser grafikken til højre i bunden. Det er der, din sidetitel bliver vist. Den bør maks fylde 66 tegn, og det er simpelthen fordi, man kan ikke læse mere tegn i søgeresultaterne, og Google forholder sig også til de første 66 tegn. Det ser lidt mere professionelt ud og giver flere kliks, og det selvfølgelig skal gerne inkludere dine keywords på den enkelte side. Her har vi 2 eksempler. Hvis vi tager vores blomsterhandlersite eksempel, så måske en dårlig eller ikke en veltænkt SEO-sidetitel kunne være bryllupper, byens blomster. Hvor i stedet man kunne måske skrive blomsterdekorationer og bordpynt til bryllupper, byens blomster. Men jeg vil lige vise dig inde i værktøjet, hvor man gør. Så har jeg logget ind på vores eksempelsite. Du skal ikke tage hensyn til design. Jeg er ikke designer, men vil gerne fokusere på SEO i dag. Så har jeg en side, der handler om, at de laver blomster til bryllupper. Så alle sider har den her lille tandhjul til højre. Det er dine sideindstillinger. Og så går du simpelthen ned til avancerede indstillinger og søgemaskinetekster og sidens titel. Så skriver du derind og husk at gemme. Yes. Det næste, det er din sides beskrivelse. Beskrivelsen bliver ofte brugt i søgeresultaterne, så det skal forklare sidens indhold. Men det også skal lige siges, at det ikke altid det bliver brugt i søgeresultaterne. Nogle gange synes Google, at det finder noget andet indhold i din side, som er bedre eller mere relevant til den enkelte søgning, så det viser noget andet. Men jeg vil sige i hvert fald i 30-40% af gangen er det dit sidebeskrivelse, som bliver vist. Og det er også noget, som giver relevans til SEO. Du skal bruge et let og forståeligt sprog. Du skal selvfølgelig inkludere dine keywords, og det bruger maks fylde 150 tegn. Hvis vi tager et eksempel igen. Byens blomster laver blomster til bryllupper. Klart. Men vi kan gøre det bedre. For dit drømmebryllup, vi sørger for brudebuketter, blomsterdekorationer til kirken, bordpynt til festen og alt andet, du måtte ønske dig til den større dag. Ring og få et godt tilbud. Jeg synes, det er en god idé at inkludere noget, jeg kalder for en call to action i dit sidesbeskrivelse, for at få flere til at have lyst til at klikke på dine annoncer, eller ikke dine annoncer, men dit resultat ind i søgeresultater. Og viser igen, hvordan man gør. Det var den samme sted, vi var hen før, så igen ind i sideindstillinger, ned til avancerede indstillinger, søgemaskinetekster og beskrivelser. Så sætter du bare ind der, og husk igen. Side meta-tags, meta-keywords. Ja, man tænker, ja, det er lige der, jeg skal sætte mine keywords ind, og det er vist det, man skal gøre for SEO. Men desværre er det ikke sådan. Jeg ved, at det er lidt forvirrende, men det var helt tilbage i 2009, hvor Google kom ud og sagde, at vi læser dem ikke længere. Meta-tags eller keyword meta-tags var brugt dengang internettet startede, før de søgemaskiner rigtig kom frem i at finde ud af, hvordan det skulle indeksere indhold, og blev den her tag rigtig ofte spammet, altså med en masse keywords ind. Så Google læser den ikke længere, Yahoo læser den ikke længere. Bing har sagt, at det læser dem, men ikke bruger dem som en værdi til SEO. Og så kan man også være straffet, hvis man har for mange keywords inde i der, som ikke er relateret til selve sidens indhold. Så hvis du virkelig vil gerne bruge det, så skal det maks være 10 keywords, og du skal sikre, at det er noget, som bliver også beskrevet i selve siden. Men jeg personligt anbefaler, at du bare ignorerer det. Men bare for at vise igen, hvor det er hen, det var lige, hvor vi var før. Og du kan også se, at jeg har lavet den stor top her, mellem sidens titel og beskrivelse. URL, sidens adresse. Det kan være en stor fordel til at bruge keywords i din sides URL. Det sender en signal til søgemaskinen, samt øger chancen for, at man klikker på siden i søgeresultater. Det er ikke en fast regel om, hvor lang den URL skal være, men det skal være overskueligt, og jeg vil sige, at per ord er en god regel, ikke en helt sætning eller noget. For mellemrum skal du bruge en bindestreg, og så i den danske marked skal man desværre holde sig væk fra AYO og bruge AIOI.
AA i stedet for. Det er bare simpelthen fordi browser kan ikke læse dem. Og jeg kommer til at vise et eksempel, men i monoværktøjet, hvis man bruger dem, så bliver de slettet automatisk. Et dårligt eksempel, som jeg synes, jeg ser rigtig ofte med monosites, en URL, er ofte bare en enkelt ord med et tal på til sidst. Og de enkelte ord er det kommer fra, når man startede alt fra starten med skabelonen. Så måske jeg hopper bare lige ind nu og viser, hvad jeg mener. Ja, jeg viser selvfølgelig, hvor det er henne, men det er under avancerede indstillinger, og så den første her, sidens URL, adressen efter domænet. Her har jeg noget allerede. Du kan se, at hvis jeg nu havde brugt Ø til København, og gå ind igen, du kan se, at det bare bliver slettet, så vi sætter den bare ind igen. Gemme. Men når man er i gang med at opbygge sin site, det er rigtig ofte, at man kopierer sider, og det er klart, det har mange fordele i forhold til at beholde selve sidens layout, og det giver, eller det sparer tid. Men hvis jeg kopierer den her side, så får jeg den nye herop, og alt er den samme, men fordi det kan ikke være to af den samme URL på en side, du kan se, at værktøjet giver en automatisk et tal på selve sidens URL. Og hvis man ikke er opmærksom på det at gå videre, og den her side kommer nok ikke til at snakke om bryllupper eller blomster til bryllupper, så gør den lidt urelevant, og så er der også et tal på. Så bare noget, jeg ser rigtig ofte med monosites, jeg synes, man skal lige være opmærksom på, at når du ser det, det er her, du skal ændre det. Det skal også lige siges, at hvis man ændrer en domæne, eller ikke en domæne, undskyld, en URL-side, lad os prøve at tage et eksempel. Den tidligere bryllupsside, så sletter jeg København fra den. Gemmer. Jeg sletter også lige den kopierede side, vi havde, bare for at rydde op. Hvis jeg tager til min forside, jeg har nogle interne links på min side til de her URLs. Så klikker jeg på modulet her, og scroller til bryllupper. Blomster til bryllupper. Du kan se her, at det ikke rigtig linker videre til den rigtige side længere. Så man skal bare være opmærksom på, at når man ændrer en URL i sitet, at du skal kigge på alle de links inde i dit side allerede, og er sikker på, at det linker korrekt. Ja, det er lidt øl, men det er stadig noget værd, fordi det er SEO til at virkelig sådan have din URL og sideadresser på plads. Overskrifter. Ja, dine overskrifter skal også selvfølgelig inkludere dine keywords, og det giver en SEO-værdi, ligesom det giver det giver sådan en eller anden form for, hvad siger man, det giver din hjemmesidebesøgende en idé om, hvad siden handler om, så gør det også for Google. Så Google scanner også lige, og så kan jeg se, at dine overskrifter er nok det, som gør, at man ved nogenlunde, hvad sitet handler om. Det giver en SEO-værdi, men jeg vil sige, at den er den første, som gør den største værdi for SEO, så det er den, du skal virkelig prøve at få dine keywords ind på. Men det er stadig endnu vigtigere at gøre din side overskuelig for dine hjemmesidebesøgende, så gerne få keywords ind, men det skal helst give mening og, for dine brugere som første prioritet. Og det er simpelthen alle vores overskriftmoduler, og i monoværktøjet, den første overskrift, du bruger på en side, er automatisk dit H1, som er den HTML-tag, som definerer din første overskrift. Ja, og selvfølgelig dit tekstindhold. Du skal selvfølgelig bruge dine keywords i sidens generelle tekstindhold. Det er inklusiv din brødtekst, indledninger, tekstboks osv. Ja, en god regel her er til at bruge keywords 2-3 gange per 250-300 ord. Men mere end det, så ligner det lidt spam. Og så gør det også besværligt for dine kunder eller dine hjemmesidebesøgende at læse det igennem. Så det var det, jeg vil forholde jer til, er det der 2-3 gange til 250-300 ord. Og som tidligere sagt med overskrift, skal du stadig gøre teksten forståeligt for dine besøgende som første prioritet.
anbefaler virkelig, at du skriver det, som du vil have det. Og så bagefter gå ind og se, hvor kan jeg få mine keywords ind i teksten, hvis jeg ikke har dem allerede. Så har vi alt tags, som er bruges til billeder. Google kan ikke læse billeder. Der har ikke øjne som dig og mig, så den er nødt til at bruge de her alt tags for at prøve at forstå billedets indhold. Alt står for alternativ, og det er en alternativ måde at forstå og indeksere den grafiske indhold på din side. Du må gerne bruge keywords i den, men jeg vil sige, at det er nok højst et keyword per billede. Jeg viser lige, hvordan man gør i værktøjet. Alle moduler i vores værktøj, som har billeder, burde have en mulighed for, at du kan redigere i alt taggen. Hvis jeg tager den her carousel-modul, så klikker jeg på billedet, så kan du se herunder, står der alt tekst læses af søgemaskiner, klart. Så kan du bare sætte det ind her, og huske at gemme. Jeg kan vise dig også på forsiden, ligesom det er bare en bredt billede. Det er lige under her. Men som sagt, alle moduler, som har billeder, burde have mulighed for det. Du skal bare, det er sådan, i de carousel eller de gallerimoduler, skal man klikke på den enkelte billede for at komme ind i redigere i det. Så det var de ting, man kunne gøre inde i værktøjet med hensyn til sideindhold for at optimere on-page SEO. Men jeg vil også gerne navne noget for jer, som vi har blogget en del om, men ikke rigtig præsenteret for jer før. Det hedder globale data. Google har noget, der hedder microdata, eller mikrodata, vil man nok sige på dansk. Og det hjælper Google for at forstå relevansen af dit indhold i forhold til den enkelte søgning. Med Mono bruger vi noget, der hedder globale data, som svarer til microdata eller mikrodata. Og globale data i værktøjet har også nogle andre fordele, som jeg vil gerne snakke igennem. Men jeg synes, det er bedst at bare give jer lidt et eksempel, hvad jeg mener med mikrodata. Så hvis jeg lige søger på nettet, det tror jeg er den eksempel, jeg havde på præsentation var glas, så kan du se noget gange, når du søger forskellige forretninger frem. Du får en masse oplysninger her til højre side. Her har vi deres adresse, deres telefonnummer, deres åbningstider, og det er simpelthen mikrodata for deres hjemmeside, som gør, at Google kan vise de her ting frem. Jeg synes også, at Tivoli er en fantastisk eksempel om microdata. Her kan du se, at det her er en hel masse oplysninger her til siden, til højre. Både deres adresser og åbningstider, men også hvornår det åbnede, og deres grundlægger, og hvornår det var grundlagt osv. Og det har man mulighed for at gøre i Monotool. Det var jeg lige hvor man gør. Så inde i Mono-værktøjet tager du ind på min konto, og så globale data. Og så herinde skal du bare udfylde alle relevante oplysninger. Dit firmanavn, adresse, telefonnummer, e-mail. Det er også vigtigt at vælge din firmatype, kan man sige. Og jeg vil også lige navne for jer, at selvom alle de her tags er på engelsk, det er fordi Google læser dem på engelsk som en international sprog, og så bliver det vist på dansk i danske browsers. Men ja, vi havde en blomstersite, så vi vælger lige florist. Og så kan man sætte ind beskrivelser, missionen, hvornår det var stiftet, åbningstider. Åbningstider, jeg synes er en god, virkelig vigtig en det her på, men også når jeg lige viser jer, hvordan globale data fungerer i Mono-værktøjet, en fordel er her, fordi den man bruger globale data ind på sitet er, at man kopierer de her tags og bruger dem ind på forskellige steder. Så hvis jeg tager til bunden af siden, til vores footer, åbningstider kan du se, bruger bare den lille tag der. Så gemmer man. Og så det, der står i globale data, står her nu. Og det er noget, som jeg tror i forretninger i hvert fald ændrer sig rigtig ofte med hensyn til sæsonskift eller
juletid for eksempel, så man har noget andre åbningstider. Man kan bruge dem med dem alle sammen. Altså alle de forskellige tags. Her har jeg brugt company name, så viser jeg lidt. Her har jeg byens blomster København. Hvis jeg tager tilbage til min global data, og så siger jeg byens blomster, gennem, tager tilbage til hjemmeside, til forside, scroller ned, så kan du se, at det har opdateret til byens blomster her. Så det er en rigtig smart måde at både få noget mikrodata på til søgemaskinen, giver lidt rigere søgeresultater for din forretning eller dit firma, og spare lidt tid med hjemmesideredigering. Og så aller til sidst vil jeg lige liste nogle ting med hensyn til off-page SEO til jer. Som tidligere nævnt er det ekstremt vigtigt til din SEO, men det kan også være lidt svært at takle. Off-page SEO består primært af linkbuilding, altså at få andre hjemmesider til at linke ind til din hjemmeside. Den bedste måde, måske ikke den nemmeste måde, at få en masse links til din side, er til at lave rigtig relevante og spændende indhold. Det kunne være en artikel, det kunne være en video, det kunne være alt muligt, som gør, at man har lyst til at linke til din hjemmeside. Du kan også bede relevante kunden eller partner om at linke til din hjemmeside, hvis det giver mening. Du kan også deltage i relevante forums eller blogs, hvor du selv linker til din hjemmeside, eller hvis du begynder at få forhold med bloggers derude, så kan de selv linke til din hjemmeside. Jeg vil bare lige gøre jer opmærksom på, at man skal gøre den her sådan stille og roligt. Hvis man begynder at få en masse links på en gang, så er det sådan en lille alarmklokke til Google, at der måske sker noget mistænkeligt, som Black Hat SEO for eksempel. Du selvfølgelig skal være aktiv i sociale medier for mange grunde, men en af dem er helt klart SEO. Mange SEO-eksperter mener, at få deling af din hjemmeside på Facebook for eksempel er en klar signal til søgemaskiner. Det giver også lidt mening, at Google vil gerne gøre, at søgeresultater er relevante, og det flere som deler din hjemmeside personligt i en social måde, så det er en klar tegn på til Google, at dit indhold er noget spændende og noget man stoler på og gerne vil vise frem. Du kan også komme på ind i lokale virksomhedsfortegnelser, som Google Places, Google Maps, Bing Places, Crack osv. Alt efter din branche er der mange forskellige muligheder. Anbefalet, tager lige en time, hvor du har dit virksomhed, beskrivelsen og alle de detaljer omkring din forretning, og så kan du bare paste dem ind i alle de forskellige steder. Og så til sidst kan du selvfølgelig bruge anmeldelsessites som Trustpilot, Yelp, TripAdvisor, Facebook osv. Hvis du vil gerne lære mere, der er rigtig mange steder, hvor man kan lære lidt mere. Google har selv nogle ressourcer, som står på dansk. Dem kan du finde på deres Google Webmaster Central Blogspot adresse her. Jeg synes, de fleste SEO-eksperter skriver primært på engelsk. Men det sagt, så anbefaler jeg virkelig et sted, der hedder mods.com. De skriver på en rigtig meget sådan let og overskuelig måde og har fantastiske værktøjer og guides til at hjælpe at komme i gang med SEO, især for lille virksomheder. Og så er det searchengineland.com. Det er der, hvor jeg sådan læser en masse nyheder omkring SEO. Så kan du også følge med nye ting der. Og så til sidst vores blog selvfølgelig. Vi vil gerne holde jer opdateret, især med hensyn til, hvordan man gør i monoværktøjet, og hvad det nyeste inden for trends er. Så det synes jeg også, I skal lige kigge på en gang imellem, for at se, hvad der sker i SEO. Men jeg tror, jeg har lige været at bruge de 30 minutter, jeg måtte bruge. Jeg håber, at det var noget, I kunne bruge, og I fandt den relevant. Så nu åbner jeg op for spørgerunde, og giver den videre til Lina igen. Ja, super. Det var den præsentation, vi havde til i dag, og vi har allerede modtaget rigtig, rigtig mange spørgsmål fra jer. Og jeg skal selvfølgelig lige sige, at I skal ikke sidde og være nervøs for, at vi ikke når at få svaret på jeres spørgsmål i dag. Hvis det skulle være sådan, at du har stillet et spørgsmål, som vi ikke svarer på, så sender vi et svar på mail efter webinaret. Så vi starter bare fra en ende af.
Vi har fået et spørgsmål her, der hedder: under sidens URL findes der et afkrydsningsfelt, der hedder indekser ikke denne side. Vil I forklare, hvad det betyder? Med venlig hilsen, Kasper. Det vil vi rigtig gerne. Ja, det vil jeg meget gerne forklare. Det er, når du har noget indhold for et eller andet grund, du vil ikke have, at Google indekserer i deres søgeresultater. Det vil så sige, at det er ikke så ofte, du skal bruge det. Du skal gerne have, at dit indhold er indekseret altid. Hvis det er noget, du vil gerne holde lidt hemmeligt, for eksempel hvis det er noget, du allerede sætter adgangsbeskyttelse på, det kunne godt være en god idé at bruge dem i den sammenhæng. Men hvis det er noget, du vil gerne have, som vises frem i Google, skal du ikke afkrydse det. Yes, og skal jeg lige sige, at der er faktisk rigtig mange af jer, der har stillet spørgsmål om, I får undervisningsmateriale tilsendt på mail efterfølgende. Og I får selvfølgelig hele optagelsen af webinaret, og som Gillian har nævnt flere gange, så vedlægger vi også de links, som Gillian har talt om i dag, til forskellige ressourcer, hvor I kan gå ind og læse meget mere om SEO. Og så har vi et spørgsmål hertil. Jeg bruger sommetider brødtekstmodulet som overskrift, fordi så kan jeg lettere ændre farve og størrelse. Kan jeg ændre denne brødtekst til en H1? Med venlig hilsen, Kasper. Ja, Kasper, jeg kan godt forstå, hvad du mener med det. Man kan faktisk ændre farver med brødteksten, hvis man kender lidt til CSS, men det anbefaler jeg ikke, at man går i gang med, hvis man ikke rigtig har kendskab til det. Og så vil jeg også lige nævne, at hvis nu det virkelig giver mening at have dem på en anden farve, dit H1 er ikke den vigtigste ting til dit SEO, så hvis du lige misser den på den gang, eller i den enkelte modul, eller den enkelte side, så er det ikke det, som udlægger hele SEO for den side overhovedet. Du kan også bruge en overskrift længere ned på siden, som inkluderer keywords, og så bruger den som H1 i stedet for. Yes, og så har vi fået et spørgsmål ind fra Jan, som spørger om, hvad er forskellen på keywords og metatags? Ja, metatags, det er bare en HTML tag, eller det defineres i sidens HTML for at bruge keywords. Men som jeg sagde i præsentationen, det er ikke noget, du skal virkelig bekymre dig over, fordi det er ikke noget, at søgemaskinen bruger længere. Så det er ikke så vigtigt at forstå, men det er bare en form for tags, ligesom vi har en beskrivelsestag og en titeltag, så er metatag det, man bruger til keywords. Ja, og så har vi fået et spørgsmål angående linkbuilding. Er det korrekt, at Google ikke læser links, som deles i Facebook-grupper med lukkede sideindstillinger, som kræver en ansøgning for at kunne læse indhold? Det var et meget godt spørgsmål. Jeg kan selvfølgelig ikke svare for Facebooks vegne, men jeg tror faktisk, du har ret i det. Der er faktisk rigtig mange tilfælde, hvor sites automatisk lægger noget, der hedder nofollow på en link, fordi så kan man begynde at spamme over det hele, at linke i forskellige steder hen. Men lige netop i den situation i Facebook-grupper, det kunne sagtens være. Men det vil jeg også læse mig frem til om nettet, for jeg vil give et rigtigt svar der. Ja, og så har vi fået et spørgsmål fra Nicola om, hvordan man laver de her lokale virksomhedsfortegnelser, som Gillian hun talte om. Det er eksempelvis Google Places, som blev nævnt på listen her. Jeg ved ikke, om vi lige kan gå tilbage i præsentationen og lige vise en oversigt over det. Men det er egentlig ikke så svært. Altså der er dem, vi har nævnt her, som er nogle af de meget generelle steder, man kan søge hen, for eksempel på Krak og Google Places. Og man kan gå ind som privatperson, som virksomhed og oprette en side. På Google Places for eksempel, der er det meget specifikt på din virksomhed. Du kan selvfølgelig kun oprette en side i din virksomheds navn, hvor du så har mulighed for at gå ind og vise jeres åbningstider, jeres placering på et Google Map, give en virksomhedsbeskrivelse og sådan noget. Og det er altså nogle af de ting, der popper op i søgeresultaterne, som især er en fordel for lokale virksomheder. Altså hvis man har en butik, eller hvis man præciserer sin markedsføring i et lokalt område, f.eks. København eller Østerbro eller Nørrebro eller sådan noget, så er det en super, super god ting at have.
Og udover dem, vi har nævnt her, så findes der mange forskellige muligheder inden for forskellige brancher. For eksempel hvis man nu er frisør, jamen så kan man gå ind og google, det vil være min anbefaling, og søge efter virksomhedsfortegnelser for frisører. Og så findes der forskellige sites inden for den her branche, hvor man har mulighed for at skrive sin virksomhed op, og derigennem altså øge muligheden for, at man kan blive fundet på Google. Så prøv at søge frem, altså I har jo alle sammen forskellige brancher, jer der sidder derude, men altså vores anbefaling er, at tage dem her som udgangspunkt, som vi har med her på præsentationen. Ja, og så har vi et spørgsmål til her, faktisk et meget relevant spørgsmål. Skal man tilmelde sin hjemmeside til Google, og hvordan gør man det? Vil du tage den, Gillian? Ja, det vil jeg gerne. Man kan sagtens tilmelde sin side til Google. Jeg tror, vi har et link liggende et sted, vi kan sende sammen med alle de andre links og præsentationen senere. Det vil også sige, at det skal man måske kun gøre en gang. Så ved Google, at den er der. Google vil også opdage dit hjemmeside, hvis man begynder til at linke til det alligevel. Så det er ikke fordi, det er den eneste måde, man kan komme på Google. Så hvis du har haft din side i noget tid, så skal du ikke bekymre dig om, at Google har ikke kunne finde det, hvis du ikke har tilmeldt det endnu. Og så det begynder at sådan indeksere eller kravle dit site, baseret på, hvor ofte det kan se, at du ændrer indhold på dit site. Så hvis det er et site, som rigtig ofte sådan tilføjer ting til din hjemmeside, så er det mere ofte, at Google vil komme og indeksere din site. Så det er derfor igen, at man virkelig anbefaler, at man har noget frisk indhold på siden. Yes, og så kan jeg lige se, at Bjarne har været så venlig at skrive til os, at Google Places har skiftet navn til My Business. Så det er lige en opstale, jeg derude, hvis I skulle sidde og lede efter. Tak for det, Bjarne. Så har vi et spørgsmål her. Har man mulighed for at sætte et SSL-certifikat på sin hjemmeside? Og måske vi lige skulle forklare, hvad det er, og man kan det. Ja. Ja, SSL-certifikater er noget, som er blevet introduceret for lidt tid siden, hvor det gør, at din hjemmeside er lidt mere sikkert. Det er et forskel mellem at have et side på en HTTP eller en HTTPS. Det er der, hvor SSL ligger. Og jeg har nogle gode nyheder. Selvom vi ikke sælger dem nye til Monorsites, det er noget, vi arbejder på for at få på snart. Fordi lige for 2 uger siden kom Google ud at sige, at det vil nu bruge SSL-certifikater som en ranking-værdi eller en signal til deres styrealgoritme. Så det er faktisk noget, vi arbejder på for at få mulighed for jer snart. Ja, altid godt med gode nyheder. Så har vi en, der spørger her, hvad er duplicate content, og hvad betyder det for mig? Ja, duplicate content eller dobbelt indhold, det er hvis nu du har den samme content 2 steder, og det skal man undgå. Det kan Google ikke lide. Men jeg tænker, hvis du har styr på din site, det er ikke så ofte, at man kommer til at have problem med det i mono-verden, vil jeg tro. Du skal bare være sikker på, hvis du har måske et paragraf, som du bruger rigtig ofte, at du måske ændrer dem med noget enkelte ord, hvis du bruger dem på flere sider. Men det er mere problemer, når man begynder at tage content fra andre steder hen og bruge det på deres hjemmeside, som at det er dit content. Så hvis jeg har mit eget hjemmeside, og så tænkte jeg, jeg kan godt lide, hvad Line skriver om, så tager jeg Lines indhold og smækker den på min hjemmeside. Det må man ikke. Man må godt linke til det. Det giver Line noget SEO-værdi på den måde. Man må ikke sådan kopiere det som sådan. Nej, du må ikke kopiere noget fra mit site i hvert fald. Nå, så har vi også fået et spørgsmål her. Hvad betyder 301 om dirigeringer inde i værktøjet under avanceret? Og det er en reference til, hvor Gillian viste de forskellige avancerede indstillinger. Og jeg ved ikke, om vi lige skal gå tilbage i værktøjet og vise, hvor det er henne. Ja, det er en god spørgsmål. Hvis vi lige tager tilbage til vores sideindstillinger, avancerede indstillinger, så kan du se, lige under beskrivelsen er der noget, der hedder 301 om dirigeringer. Det er, hvis nu du har en gammel side, som i det her eksempel, du havde en anden side, du snakkede om med bryllupper før. Og det vil du ikke længere have, du vil have for at komme til den her side i stedet for. Så skal du tage den gamle URL, hvis nu det var
bare bryllupper, vi havde i den gamle side. Så ligger du det der, og hvis man kom til den side, som havde blomstersite.dk/bryllupper, så kommer man ind på den her side i stedet for blomster til bryllupper. Jeg håber, det giver mening. Jeg ved ikke, Lena, om du vil forklare det lidt mere end det. Jamen, altså det vigtigste er bare, at hvis man har haft en side, som man tidligere har brugt, og nu har tænkt, yes, nu skal min hjemmeside shines op, jeg laver bare en helt ny side og starter forfra. Og det kunne godt være, at man her måske har valgt nogle nye keywords til sin side, og vil gerne inkludere de her keywords i sin URL til den nye side. Jamen, så kan man tage URL'en fra den gamle side og sætte ind under 301 om dirigering, eller det hedder også på engelsk 301 redirect, så der er måske nogle af jer, der kender det fra. Og på den måde så sikrer I, at der ikke er nogen af jeres kunder eller hjemmesidebesøgende, som kommer ind på en forkert side, eller kommer ind på en side, der viser en fejl eller sådan noget der. Det er heller ikke særlig godt for SEO. Nu er vi faktisk i en situation, vi ikke har oplevet før til webinar, vi ikke har flere spørgsmål. Så altså, I må meget gerne stille løs derude. Vi har stadigvæk 4 minutter endnu. Der var en, der var hurtig her. Vi har et spørgsmål fra Kasper. Hvis man i sin webshop har det samme produkt oprettet for eksempel 5 gange på samme side eller i samme kategori, men for eksempel i forskellige farver og derfor har samme tekst, vil det så blive kategoriseret som duplicate content? Og han skriver så, jeg ved godt, at man ikke kan oprette varianter, men hvis vi nu antager, at det ikke er tilfældet. Venlig hilsen, Kasper. Super godt spørgsmål, Kasper. Ja, jeg vil sige, at det kunne godt være, at det bliver vist som, eller set som duplicate content. Jeg vil ikke sige helt sikkert, om det gør eller ej. Igen, når det handler om duplicate content, det plejer et større problem med en større del af content eller indhold på en gang, og for et andet sted hen. Jeg tror ikke, i det her tilfælde vil det betyde endelig så meget, så det vil jeg ikke bekymre dig om, Kasper. Men ellers et super godt spørgsmål. Og generelt så kan man jo sige, ligesom Gillian nævnte før som tip, at hvis I nu står med nogle sider, hvor indholdet er meget ens, eller hvor I har brug for at have de samme paragrafer, eller de samme afsnit forskellige steder, så gå ind og ændre på nogle ord, og ændre på sætningsopbygning og sådan noget der. Bare det kan gøre en rigtig, rigtig stor forskel, hvis I er i tvivl om, hvorvidt det bliver duplicate content eller ej. Men det vigtigste er bare, at man ikke går ind og kopierer og på den måde stjæler indhold fra en anden hjemmeside, fordi at det er altså noget, der straffer rigtig, rigtig voldsomt. Vi er stadig tør for spørgsmål her, men det må jo betyde, at vi har fået svaret på det, der har været undervejs. I har stadig lige et par minutter til at skrive ind til os. Jeg tænker, måske jeg kan lige vise jer noget af de hjemmesider, jeg har lagt op på ressourcer. Den jeg kan bedst lide er mods.com. Det sælger også en del software til SEO, men du kan bruge en helt masse af deres værktøjer uden at købe noget som helst. Og inde i deres community, så har det en masse blogindlæg og også webinars omkring SEO, som man kan deltage i, hvis man synes, at man har styr på den on-page SEO og vil komme videre. Jeg tænker, at det også har noget logo. Hvis man er en lokal forretning, har det noget værktøjer til at gøre, at din forretning kan blive indekseret i de rigtige steder. Det er baseret ud fra USA, så jeg ved ikke, hvor relevant det bliver til Danmark. Men jeg anbefaler, at du tjekker dem ud og kigger igennem noget af deres ressourcer. Vi har lige fået et spørgsmål ind fra Nicola og spørger, hvis man nu citerer fra en anden webside, bare et kort citat, er det så også duplicate content? Ja, igen, jeg vil ikke gøre jer sådan helt bekymret over det her. Altså, jeg synes ikke, det er et problem i sig, hvis du sådan henviser til, hvor du har fået den citat fra, så det giver klart mening. Det er igen, når man sådan på den tekniske term vil vi sige cloaking. Det er for at sådan duplikere altså hele indholdet for et andet sted hen, at det bliver en virkelig stor problem. Så i sådan en tilfælde vil jeg ikke bekymre så meget over det. Ja, og så har vi fået et spørgsmål ind her fra Nicolas, som spørger. I har fortalt, hvor man laver metatekst til de enkelte sider på en hjemmeside. Men hvad med hoveddomænets startside? Er det forsiden eller laves?
Det er en rigtig god spørgsmål. Glad for, at du tog den op. Ja, det er netop din forside. Og din forside, du vil gøre den samme ting, som du gør til de andre eksempler, vi brugte. Du vil måske bruge noget af dine mere brede og større keywords, fordi det er her, hvor du får det fleste trafik ind på din side. Den eneste, som er måske ikke så relevant, er så URL, fordi det bliver bare dit sådan hoveddomæne uden adressen på, efter domænet plejer. Så det er der, hvor man skal sætte de mere sådan vigtige og brede keywords ind på siden. Ja, og så har vi fået endnu et spørgsmål her fra Mira. Hun spørger, hvis man på ingen måde selv har styr på alt det her med SEO, er det så muligt at betale sig fra det? Og i så fald, hvor meget skal man forvente at bruge på det, hvis man er en meget lille enkeltmandsvirksomhed? Rigtig, rigtig godt og meget relevant spørgsmål for mange af jer, der sidder derude. Det er selvfølgelig muligt at betale sig fra det. Der er både rigtig, rigtig store virksomheder, som specialiserer sig i at lave SEO, men som en lille virksomhed, der kan man sagtens gå ud og finde en konsulent eller en mindre virksomhed, som specialiserer sig i det her. Og som ofte, så kan man kontakte forskellige virksomheder med SEO, og så bede om at få et tilbud. Og på den måde, så har man så mulighed for at sammenligne tilbud på tværs af virksomheder og vurdere, okay, hvad for en af de her pakker er noget for mig, hvor meget har jeg mulighed for at give, og eventuelt tage en samtale med konsulenten og sige, jamen altså, jeg er villig til at bruge måske 5.000, 10.000 på det her, alt efter hvor stort ens site er, hvor meget man vil op på. Man kan også sagtens gøre det meget mindre, altså som vi har fortalt her i dag. Der er mange ting, man kan gøre gratis, og måske er det bare noget hjælp, man skal have til at komme videre. Det kan også være, at man vil fuldstændig betale sig for alting og få nogen til at gøre arbejdet for en. Så det er svært at sige præcis, hvor meget det kommer til at koste. Det kommer helt an på, hvad målet er med at få optimeret sin hjemmeside, og hvor meget man skal have optimeret. Jamen, så er vi faktisk gået over tid. Utroligt nok. Rigtig, rigtig mange tak til alle jer, der har deltaget i dag, og tak for jeres super gode spørgsmål. I får tilsendt en mail med webinar-optagelsen her, samt alle de links, som vi har talt om her i dag. Så fortsat god dag, og tak skal I have.